Kalenderlys er blevet en tradition, vi hygger os med i december, men juledekorationer kan være farlige. I gennemsnit er der cirka 4 gange så mange brande i december måned på grund af levende lys i forhold til de øvrige måneder. Disse tal fik mig til at tænke, om man ikke kunne lave et mindre brandfarligt kalenderlys, og det lykkedes efter en del modeller og forsøg. Det er blevet til en helt ny type kalenderlys, som i princippet fungerer som en lysestage. Lyskilden er et fyrfadslys, som står inde i et glas og lyser på tallene, som er trykt uden på glasset. Og ved hjælp af et rør udenom, er det kun den aktuelle dato, der ses. Lyset får derfor heller ikke kontakt med eventuelt pynt udenom, og kan brænde uden at sætte ild til noget. En yderligere fordel ved dette kalenderlys er, at datoerne altid kan passe, uanset hvor kort eller længe det brænder. Hvis tilstrækkeligt mange synes om kalenderlyset, kan det betyde, at der er basis for en produktion, og dermed chancen for at mindske antallet af brande i årene fremover. Hvis det bliver tilfældet, er det min lyseste idé til dato.